Jeg er Pandaen, og velkommen til endnu en episode af Random, eller Minigames med Random Folk. Og jeg er Oliver MF med her i dag. Ja. Og jeg er lidt for fikset min lyd, så det er fedt. Så nu kan I bare skrive jeres navn ned i kommentarerne, eller kontakt mig over Skype, hvis I gerne vil optage på et eller andet tidspunkt. Og i dag skal vi spille Skywars. Ja, det skal vi. Og du vælger bare en. Ja, skal vi tage en tame mode? Jo. Team. Self. Woo! Okay, jeg tager Kit. Jeg ved ikke, om jeg skal til Kit Hunter, men hvilket map er det? Åh, det er det her. Jamen, der tager jeg Kit Hunter. Skal jeg tage Kit Snowman eller Kit Knight? Kit Knight. Du nåede det lige sidste sekund. Når jeg siger det, jeg undskyld, jeg skulle bare lige tænke mig om her. Ja, det var godt, du nåede det i sidste sekund. Jeg fik faktisk en ret godt svær. Ja, men det får man altid. Okay. Og hende der kan lige skyde ned. Nej, hvis jeg bare kan ramme. Sådan der. Hun havde Deer Leggings på. Nej! Jeg fik ikke en. Wow, du har god armor, mand. Nice. Ja. Har du et svær? Du ikke skal bruge, altså. Fedt, fordi så er bruger også svær. Og der er en eller anden oppe på toppen der, som jeg lige skød ned. Yes. Nej. Skal du begynde at gøre det på midt? Yes, bare rush. Du skal lige sige, hvis personen skyder. Ja. Nå, der er nogen, der bygger med TNT. What the heck? Nej, jeg tror lige, at du sagde ikke. Nej. Du skyder af spørgsmål. Okay, sådan der. Ja, jeg skal bruge dem op. Ja, men parkour er sådan en af mine specialer, så det var fedt. Okay, et stensvær. Ubrugeligt, men er der også nogle gode ting. Er der en derovre, pas på. Han har fået dyr, hvis jeg så har shift, så han ikke kan se om den ting. Nej, jeg slår ham bare ud af kanten. Det er nemt nok. Jeg er dårlig. Fuck. Jeg er dårlig til det her. Jeg er rigtig dårlig. Jeg er også dårlig, men shit. What the? Okay. Det gik da okay, jeg fik lidt kede. Ja. Men lad mig seriøst, prøv lige at tænke, hvor surt det må være for ham der. Der var fuldt de her, og var sådan, jeg er inde mod midt, og så skubber jeg bare ud af kanten. Skal jeg tage mit den? Yes. Okay, hvilken map er det her? Nej, jeg hader det her map. Ej, det gør jeg også. Ja, det var sådan, at man kommer så nemt ind mod midt. Og jeg er altid den sidste, der kommer ind mod midt. Vi skal skynde os til. Ja. Jeg kan egentlig også bare vælge at starte med... Ja. Jeg har fået gear nu. Nice. Giver du så mig så ikke lige din hjælp? Din hjælp? Hvor er du henne? Jeg har to svær. Jeg har et. Jeg har et svær. Jeg har et diasær. Ja. Er det enchanted? Nej, men mit er enchanted. Jeg har sharpness 2 og unbreaking V på mit svær. Nice. Vi skal ikke bruge hakker, vel? Nej. Jeg har sharpness 1. Nice. Skal du have min hjelm? Hvis du ikke skal bruge den. Men jeg har en hjelm selv, så det. Okay. Du kan tage chestplaten. Det er meget min chestplate. Tag den. Tak. Okay. Jeg har blot 30. Ja, det har jeg. Jeg skal bare lige sørge for, at der er ingen, der skyder efter mig. Ej, det var tæt på alligevel. Jeg skal bare lige hoppe. Nå. Nej, nu skal jeg ikke gøre noget. Hvad? Og så er det nyt game. Ja. Okay. Ej, så det er det samme map. Nej. Ja. Så kan jeg nemlig rush. Ja, brug Kit Snowman, fordi det kan få de andre til at falde ned, og så kan vi bygge os lidt over. Og jeg tager Kit Armor i stedet for. Skal jeg bygge den her snemand? Ja. Jeg har god armor nu. Her, du får lige mit armor, fordi jeg har fået noget rigtig godt her. Ja, for jeg tog Kit Armor. Jeg har bare ikke noget svær. Okay, jeg fandt to svær, og XP-bottles! Har vi den charming table? Nej, det har vi ikke. Nå, rip her. Du får lige halvdelen af den
Zombiebolles, og så får du lige den her. Nej, du får det bedste svær, for jeg har den bedste armor. Ja, sådan der. Det var ærgerligt, at du ikke kunne spille på min server. Ja, du skrev, at du havde min server på det spil. Ja, nej, altså, der er virkelig mange, der skriver til mig. Se, kan se, det virker, ham der, han ja, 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 hold dig væk. Lol, han hoppede bare ned. Nej, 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 den teleporter tilbage. Ja, ja, oh, shit. Det er derfor, den er så god, og den er så irriterende at kæmpe imod. Har jeg ikke en water bucket? Nej, det har jeg ikke. Yep. Det har jeg, det har jeg. Nice. Lige så kan det gøre sådan, at vi ikke falder ud af kanten. Og... ja, præcis. Okay. Og så skal jeg lige tage vandet. Jeg er inde mod midt. Eller jeg er inde i midt, faktisk. Pas på, der... Så var det lige resten af her. Jeg smider lige den her og den her. Pas på. Jeg går også på ben, så... Ej, det er jeg også. Hvad? Ja, jeg var lige mistet, hvor det er en hvad? Hvad? Ej, jeg tror, jeg fik ham. Fik... Jeg troede lige, jeg fik... jeg troede, jeg fik et kill, men nej. Nå, skal vi tage den sidste runde? Ja, men det... Okay, wow, det her map kender jeg faktisk ikke, men det er bare, hvor vi skal rush, kan jeg se. Ja, du tager kister, jeg rusher. Nej, jeg kan sgu da ikke rushe herfra, jeg dør. Okay. Jeg skal bruge nogle blocks. Yes, jeg har nogle blocks. Du får lige det her svær, værsgo. Så får du den her økse. Nej, jeg skal ikke bruge det, jeg har et svær. Okay, jeg rusher bare, du tager bare alle kisterne, og så kommer du. Wow, okay. Ej, jeg mistede engang særlig meget liv. Jeg mistede kun et hjerte. Oh, wow. Oh, shit. Nice kill. Wow. Hvad? Okay, så bliver jeg lige dræbt. Ja, okay. Jeg ved ikke lige hvem. Jo, det var ham der. Nå. Okay, du er stadig i live. Jeg tipper lige hen til dig. Ja, det var ham, der jeg døde af, på så. Ja, jeg havde dog ikke fundet alligevel, så jeg var tæt på bunden. Altså, jeg er okay til PvP, men det er ikke svært at være bedre end mig, i hvert fald. Ja, så skal vi bare lige finde den samme sted at stå. Yes. Bare TP til ham, til cupcake, for... Så står vi der. Her. Med kisten. Cupcake. Altså, jeg er i lobbyen. Nå. No, det var en ting, jeg sagde. Ja, jeg forstår lidt, at hvordan vi skal kunne se hinanden der. Ja. Især når man er i spectacular mode, så er det sådan lidt her. Ja. Nå, ej, jeg kunne ikke engang huske, hvad fattet jeg havde på, men det var bare et... Okay, nice. Fedt! Okay. Our tro herover. Yes. Hej. Hej. Tak fordi I så med den her gang, og det er fedt at... det er fedt, at jeg har fået fikset min lyd. Og som sagt, så skriv jeres navn ned i kommentarerne, eller kontakt mig over Skype. Det er faktisk nemmest på min fanskype. Hvis I ikke har min fanskab, så er det kage_smager_godt_xd. Fordi kage smager godt, altså helt seriøst. Noget du vil tilføje? Lavkage smager ikke godt. Jo, det gør.